Ja. Yes. Fedt. Hold nu kæft, mand. Okay. Fimmel. Det er Albert Dyrlund her, der står her i dag. Og i dag, der skal vi simpelthen på date med Fie Laursen. I dag, der sker der simpelthen noget meget mærkeligt. Vi står ude i Slusholden, og så skal jeg i dag på date med Fie Laursen. Ja. I hørte det, jeg skal på date med. Og nu er godt, nu er der sikkert mange, der tænker, hold kæft, hvor det mærkeligt det der. Hvad fuck laver du, mand? Selvfølgelig skal du ikke det. Og prøv at høre her. Jeg tror, vi skal ud og spise. Det er så date ting, vi skal. Ej. Det er så mærkeligt, Markus. Synes du også, det er lidt underligt? Er det ikke mærkeligt? Synes du, det er mærkeligt? Kan man godt aflyse? Kan man godt sige nej? Jeg tror, det er en dum idé at aflyse nu, ikke? Ah! Ro på, Albert. Chill. Altså, jeg ryster næsten helt og helt nervøs. Kom tættere ned på bænken. Jeg skal på date med Fie Laursen. Her ved Slusholden, det her hun bor. Lad nu være. Du skal ikke gøre det, Albert. Lad nu være. Jeg har simpelthen fået en idé, at det kunne være sjovt at prøve at date Fie Laursen. Og ikke sådan der, altså nu skal ikke sidde og tænke derude, at Albert, nu dater du Fie Laursen, og hvad sker der? Hun er mærkelig, hun er underlig. Ja! Ja, hun skulle det, ved. Det er derfor, jeg vil prøve at date hende. Du ved, jeg vil ind i den dybe. Hvad sker der inde i hendes hoved? Hvilken fyre tænder hun på? Hvad er det, vi ikke ved? Så det er meget dangerous, det jeg gør nu. Det er meget farligt og meget mærkeligt. Og jeg har egentlig ikke helt lyst til det. Men hvorfor ikke? Jeg forstår godt, at I tænker ud af, at det er det fucking mærkeligste, du nu så gjort det der. Hvorfor gør du det? Men prøv nu at høre her. Hvis hun gør noget, så kig her. Jeg ved godt, at I tænker lidt sygt i hovedet. Men jeg er lidt bange for den kvinde, vil jeg gerne have lov at sige. Så jeg tager ham med, hvis der sker noget. Og der er det vigtigt, at vi to laver en time, hvor hvis jeg siger, så tager du hammeren. Skal jeg tage hammeren? Ja, så hvis nu det ender med, at hun er fucking syg i hovedet, og vi kommer op i en lejlighed, og vi aner ikke, hvad hun kan lave. Lige på stående laver noget helt sindssygt. Og får os til at lyve om alt muligt eller andet. Ja. Vi kan ikke forsvare os, hvis hende er Boris nu, altså eller andet. Nej, okay. Men nu, du tager hammeren, og hun skal ikke se det. Og så hvis vi har til det her. Prøv, det, venner, vi skal også sige, Fie er sikkert en sød person og sådan noget der, men altså alt det, vi har set, altså hun virker bare lidt. Men det ved jeg ikke, det finder vi måske ud af. Måske er hun pisse sød. Altså, vi ved det ikke. Så nu skal vi på date og finde ud af det. Det er i dag, vi tager på date, eller jeg tager på date. Markus filmer meget. Det er tak, fordi du sagde ja, Markus. Ja. Er hun så slem, som folk siger? Er hun okay? Er hun bare en psycho-killing? Derfor, Markus, det er derfor, du har fucking hammeren. Jamen. Vi laver bare det tak. Jeg klapper mig selv på låret 3 gange. Så er det der, jeg kan mærke, du ved, så sidder jeg i en akavet situation, hvor jeg kan mærke, at det bliver meget akavet. Og så er vi nødt til at tage hammer, eller jeg ved det ikke. Vi har den i hvert fald nu, okay? Ja, ja. Men skal vi fucking gøre eller? Det, eller? Det kommer til at blive fucking akavet. Så dater vi Fie Laursen i dag. Kun i dag. Vi dater hende, og så ser vi, hvad der sker. Altså, jeg regner da ikke med, at vi kommer til at date forløb, og det håber jeg ikke, hun også tror. Det skal daddy ikke. Så må vi se, hvad der sker. Så er det bare en dag med Fie Laursen, hvor vi dater. Og vi kan skrive med nogen som helst. Altså, hvis hun gør eller med, så skriver vi bare. Ja, så går vi vel. Altså. Man kan ikke gemme dem, hvis det er. Nej, jeg har ikke nogen inderlommer, nemlig min jakke. Så jeg kan nemlig ikke gemme. Så skal jeg, hvad hedder det, så sådan. Jeg kan ikke have sådan en. Det har vi. Vi har ham der. Så du tænkte måske, at du ville lave det der tegnagtigt på et eller andet tidspunkt, ikke? Skal jeg så tage den frem og ligesom om, at du ser den? Vi finder ud af, hvis jeg laver tegnet, så tager du den bare frem eller et eller andet, okay? Som man det siger, ikke? Det er kun en worst case. Det er fordi, vi aner ikke, hvordan hun er. Jeg overvejer også at lave det til en serie, det her, hvor jeg går, du ved. Tager over til alle mulige og dater dem og finder ud af. Også fordi, jeg er en lady man. I like girls, du ved. Bare godt lide piger, ikke? Og du ved, hvis der er nogle søde piger, vi tester dem. Er de gode at date? Også det her, det er til jer derude. Det er, hvis I skal date Fie Laursen, ikke? Hvis I skal være sådan her. Hvordan er hun at date? Så kan I finde ud af det i dag. Bum. Og nu tager vi derover. Prøv at være noget skrevet her. Kan du lide tapas, bestiller mad? Hun tror, det er en real date. Det er godt, vi har hammeren. Fuck, mand. Jeg vil bare lige sige, at jeg er sgu lidt nervøs, fordi hvad nu, hvis hun stjæler et eller andet? Man kan så også sige, at det er os, der skal op i hendes lejlighed. Det kan være, det er os, der stjæler noget. Men det gør vi jo ikke. Vi er good people, og det er fint sikkert også. Men det finder vi ud af nu. Altså, det er en kæmpe, kæmpe dangerous ting, vi laver nu her. Fordi hvis hun er psycho i hovedet, så bliver daddy smadret fuldstændig. Hvorfor fanden er der så mange biler her? Daddy har gjort sig pæn. Jeg har taget skjorte på i dag. Men det er for at give et godt indtryk. Man kan altid give et godt indtryk. Yeah. Det bliver det mærkeligste der. Hvad? Jeg filmer bare hele tiden. Du kører bare, når hun er. Hele tiden. Også hvis hun gør et eller andet. Og hun siger, hun kommer nu. Jeg har det lidt som om, man skal møde en eller anden, du ved, man ikke har set i 5 år. Man står og venter sådan der, mega akavet. Kommer hun der nu? Skal vi gå lidt herover? Hvad? Jeg har en datter, der er ret vild med dig. Ja, okay. Ej, vi skal på date med Fie Laursen. Kender du hende? Ja, hun bor lige hernede. Hun lavede det der mediestorm med hinanden, mens hun brugte ham, ikke? Ja, et eller andet var han væk, eller sådan noget? Ja, hvor jeg så ham hjemme der samme dag, ikke? Nå, okay. Så, jamen, vi skal lige mødes med en og finde ud af, hvem hun er. Ja, ret til at tage billeder, eller ikke? Ja, du kan lige tage, Magnus. Tak. Ikke også? Og undskyld forstyrret. Det er i orden. Ha' det rigtig godt med hende. Jeg mødte også en, I kan lige se videoen her, hvor han sagde, at Boris var væk. Og jeg står ikke helt, om han er væk, eller hvad fanden der. Hvad er det, du siger, min ven?
at det er noget lort med Boris Laversen. Hvad er der med ham? Han er jo forsvundet. Mener du det? Ja. Nej, nej, nej. Fie, hun havde lagt op på sin Instagram. Han er væk? Ja. Hun skrev 2 minutter. Det er i hvert fald første tegn på date med Fie, det er, at hun er ikke til tiden, når hun skriver 2 minutter. Så går der faktisk 10 minutter. Hun er ikke on time, og hun har lige sendt et billede af, at hun ser os. Nå, han går hun derovre? Og hun går deroppe. Hej. Der har vi jo mit date. Så er vi i slutholden. Hej. Hallo. Jeg er bestilt Tavis. Du er bestilt Tavis, Nils? Ja, hej YouTube. Det er også meget bestilt. Du får lige krammer også. Hallo. Hey. Jamen, hvor er her? Vi skal til dig. Come this way. Skal vi ned til Tavis nu, eller? Vi skal op til mig. Okay, vi går lige op til dig først. Du skal prøve at date mig. Jeg kan godt lide Tavis. Du kan godt lide det. Jeg har også bestilt sådan noget specielt ost. Rigtig lækkert. Okay, godt ost, hvis vi siger til det derude. Ja. Ej, hvor hyggeligt, altså. Men Boris, han er ikke hjemme? Jo, han er hjemme. Han er lige kommet hjem i dag. Nå, han er hjemme? Ja. Okay. Skal vi lige sige hej, jo? Ja, fedt, mand. Ja, må man ryge på din kanal? Ja, du skal være fuldstændig, som du plejer at være. Det er bare date og... Ja, mors kat, så stikker. Vi ryger ikke. I ryger. I skal slet ikke ryge. Jeg har faktisk... Eller jeg har været på rygestop, men så ryger jeg i. Ja, men hvad, det der, han er væk, altså han er fin nu og sådan noget? Ja, han er fint nu. Jeg fandt ham faktisk lige hernede. Du fandt ham hernede? Mm. Men der er lige en, der så ham i Irma eller sådan noget der. Ja. Var det det, han, fandt ham? Nej. Nå. Det er langt. Jeg fortæller den off-cam. Ja, okay. Kidnappet! Ej. Ja, kidnappet. Vi skal jo passe på. Nej, okay, det skal jeg stoppe. Hvor er det langt, eller hvad? Ja, kan vi egentlig godt undgå bare lidt minut? Ja. Vi er ligesom... Ja, jeg har sgu ikke råd til nummer 5 penthouse. Det nej. YouTube mods. YouTube. Du så er kæret. Jamen ja. Det er lidt en... Du er date med mig, Asmart. Ja. Lidt lækker tapas og sådan et... Ja, jeg skal lige tjekke, hvor langt det er faktisk. Men Boris, han er deroppe nu og sådan noget. Ja, du kan lige sige hej. Ja, okay. Og det roder lidt. Og det er fint, det er fint. Hej, Pizza! Hvad drev hun? Hammer. Jeg har ikke gældet. Okay. Den bider ikke væk. Kan ikke slappe det af? Hvorfor er det, den bider, mand? Det er ikke en lidt voldsom hund, i hvert fald. Stop. Så er det her, eller hvad? Ej, for fanden, mand. Den har mig med min eks, der er sat ud af højt. Har du sat den til at drikke din eks, eller hvad? Jamen, det er fordi, den ikke kunne lide din eks, eller hvad? Den bider ikke, men det er en gadehund. Ja, den er fundet på gaden og kan bare... Så jeg tænker lige, hvor langt den mad er. Jamen, altså, kommer der mad heroppe, eller hvad? Ja. Og guitar og sådan et... Han får også lidt. Så er det et date her. Vi skal ikke give mig kødvin. Nej. Ej, nu kører den anden også. Hvor mange hunde har du lige? Så. Det er for dejligt. Ej, spis. Kan jeg spise en? Ja, til vloggen. Der. Skal jeg gøre det? Jamen, du skal også. Er det det, man gør på sådan en date? Spiser man lige... Svær, du gør det. Ja, jeg ved godt, hvis du gør det. Ej, det... Hvad sker der? Jeg skal have mit tapas. Bare kaste dem op til ham. Det er Bentley og Ferrari her. Nå, men altså, må vi lige se, hvad der er? Altså, det er huset her. Ja. Det her, der sker. Ja. Ej, hvor fint. En god view. Det må vi godt filme, ikke? Ja. Så sidder du herude med din date og chiller. Ja. Drop det. Kan man ikke få den til at stoppe? Nej, det er høje fyre. Men det er fordi, den minder dig den minder om sin ex. Det er rigtig nok, det er høje. Han tror, det er min ex, og jeg har opdraget ham til sådan ex. Så hvis man dater dig, og du ligesom ikke kan lide mere, så får du hunden til at gå amok. Ja, fuldstændig. Jeg har opdraget ham. Maden er 1 minut væk, og så minut. Jeg er på vej over vandet. Kan man ikke få den til at stoppe noget? Det er højden. Ja, okay, det er højden. Og vi går lige ind igen. Det er højden og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det skal. Det er hunden, de går helt amok på mig. Sådan noget. Skal vi smule mig og sådan noget? Nej, det er ikke sådan noget lige nu. Det er fandme... Hvad er det tror jeg, altså I må gerne, men jeg vil lige sige som mit forsvar. Ej, det er fint svært. Jeg tror alt, for jeg har et fotoshoot. Fuck mand, se, det er alle dine tasker og sådan noget. Ja. Skal jeg have sådan nogle tasker, hvis man skal date dig og sådan noget? Jeg kører dem bare selv. Det skal du ikke tænke på, Albert. Nej. Men Boris er også hjemme? Ja, han er også hjemme. Hej Boris, mand. Kigger vi lidt på noget tøj eller hvad? Selvfølgelig. Hvad skal I filme? Jamen vi filmer bare lidt... Det er min nye kæreste. Ikke Albert? YouTube kom. Så deler vi lidt. YouTube kom. Fundet igen. Du kan holde. Ja, jeg har fundet igen. Skal vi lege gemmeleje med Boris? Det er sådan en ny leg på YouTube. Find Boris. Jeg er sådan lige, næsten lige flyttet ind. Vi kan også lave en video, hvor vi dater Boris. Vi får flere views. Så er der fandme mad, du. Så er der mad, okay. Når du sidder ved bordet. Jo.
Nej, det er ikke godt til dig. Jeg kan ikke lide dig. Det er ikke et særligt godt tegn, hvis vi skal til at date. Jo. Nej, det er den nok ikke. Høje fyre. Jeg åbner lige for maden. Okay. Hej, pappa. Hygger du dig, pappa? Vi hygger os. Åh, jeg skal se dig spise. Du skal se mig spise oliven. Fint, der er sådan nogle ryger, mand. Ryger meget fint. Skal vi tage sko? Åh, oh, okay. Så er det her. Lucky, du bliver alt for bange. Så er der tapas. Det er muligt lækkert. Du kommer op for at åbne det. Det her kan jeg ikke. Det kan være meget stykke på en stol her sidde. Ja, vil du det? Det er med den. Så jeg har bare købt en hel pose med drikkevarer. Vil du have cola eller iste? Der er jeg nok til en... Jeg tror, du er en iste mand. Jeg er faktisk en cola mand. Vil du have noget? Ja, bare en cola, tror jeg. Reklame! Ej. Er det reklame for vold? Det må vi ikke. Nej, det er bare... I bought it myself. Jamen, så er vi her. Så er det date. Den ene box. Ja. Hvad er det? Den er væltet. Kan man ikke lige gøre et eller andet smag? Får vi lidt med mad her? Kan du godt lide tapas? Det er der nogle mange fyre, eller hvad fanden? Altså, du dater mig lige nu, Fred. Ja, jo. Er du sådan meget i byen og dater? Og... Ikke rigtigt. Ja, altså, hvis du skulle date en, så skulle det helt klart være mig, eller hvad? Jeg har jo crushet på dig længe på din YouTube og sådan noget, så. Ja. Ja. Jamen, vi har da også crushet lidt på dig. Ja, eller hvad man siger. Den her video, den går viralt. Jeg glæder mig til at se, hvordan du klipper mig sammen. Det bliver da klippet godt sammen. Du må bare ind på dobbelthage. Så tager man bare lidt. Du skal prøve den der. Jeg vil gerne se din reaktion, fordi enten så elsker man, eller så hader man. Ja. Den slikker mig i skridtet. Skal den det? Nu får du sådan en skandale, ligesom det har været her lige nu. Hvad har du været for? Har du ikke set det? Det er overalt. Nå, hvad? Det er jo det mest virale i Danmark, der nogensinde har været. Han har haft dyresex. Ja, det kunne jo nok ikke lide. Men kan den stoppe? Ellers kan man ikke lukke den inde eller noget? Så går den endnu mere. Men skål. Skål. Ej, hvor glæder mig til din reaktion. Har du lyttet? Ja, altså, det er fint nok. Det er fucking dyrt, det koster sådan der 30 kroner for sig. Nå, gør det. Jeg kan altså bare sende penge på maden og sådan noget. Nej, men... Åh, oh, det vil Lucky kende. Er det mig, den gør i stedet? Ja. Har du ikke godkendt mors date igen? Jeg tror, jeg sgu ikke, du er godkendt. Men fordi nu har du givet dig det her mad og sådan noget her. Mm. Og det er fordi, jeg er faktisk også en gave med til dig. Wow. Hvad er det? Kan du lige holde dig for inden? Jeg har købt noget, som jeg tror, du godt vil kunne lide. Hvad er det? Købt sådan en lille en... Jeg drikker jo ikke mere! Men det er jo godt til mine gæster. Men drikker du overhovedet ikke? Nej, jeg rører slet ikke alkohol. Jeg har ikke drukket i 2 måneder. Fanden, jeg har set, det var en dårlig Nej, men jeg var 100 på, at den lige var til dig, men... Nej, hvis du havde fanget mig for 2 måneder siden, så havde jeg drukket den på en time. Men jeg er sikker på, at Boris bliver fucking glad for den. Skal vi give den til Boris? Ja. Boris, Albert har taget en gave med til dig. Boris, jeg har en gave til dig. Ja. Boris, du bliver rigtig glad. Jeg har købt sådan en lille en... Han købte den til dig. Nej, nu købte til dig, når du drikker af. Hvad? Okay, jamen, sådan til dig, Boris. Det er jo tegn. Den er Grey Goose. Ja. Godt, jeg skal til venstre. Nå, hvad er det, du skal til? Sådan noget, hvad så sådan noget. Jeg kan ikke finde noget udtale. For folk har mange følger og sådan noget, skal snakke om. Nå, okay. Men du bruger den, ikke? Hvad? Jo, jeg bruger den. Skal ikke stikke den op nej, nej. Det er bare... Ej, jeg, han drikker den. Hvis der er nogen her, der ser videoen, der har bestemt på oliven. Hvad gør man bare sådan? Er det godt at date mig, jamen altså, du... Jeg føler, vi er med i sådan et datingprogram lige nu, sådan du ved. Jamen altså, jeg vil også lidt... Ja. Du kan jo sige alt, hvad du vil. Nej, Albert, du er god. Du er rigtig god, du har en gave med. Nej, føj. Jeg vidste! Enten så hader man det, han også elsker mig. Åh, tør du det her? Det tør jeg ikke. De her med chili'er. Er det ikke peberfrugter? Nej, jeg tror, det er chili'er. Jeg tror lidt, at det er en chili. Nej, var en peberfrugt. Svæv? Ja. Jeg tænker måske lige inden at vi går videre med, måske skal vi sætter os lige og snakker lige lidt. Ja. Vi får lige en madbreak udenfor. Åh, det er fedt. Vil du have den her på? Ja, giv mig en pels på. Kan du også give mig min smøg? Fryser du, Magnus? Nej, det er helt fint. Det går. Ellers er det godt. Åh ja, der skulle det godt. Nå, men det er jo en date, ikke? Ja. Vi sidder også med en smuk udsigt. Har jeg læbestift i hele smasken? Nej, overhovedet ikke. Hvad så? Jamen ikke så meget. Skal jeg bare stille dig spørgsmål, jeg normalt vil gøre? Ja, hvad vil du? Hvor ser du dig selv om 10 år, Albert? Hvor jeg ser mig selv om 10 år? Der er vel Marguerite, LA. Ja, LA eller sådan noget. Eller Frederiksberg eller eller andet. Jamen, hvor ser du dig selv om 10 år, så? Gift og har børn i Danmark. Men du er allerede gift om 10 år, har du børn? Ja, ja. Så du vil gerne have børn om 10 år? Eller inden 10 år? Jeg vil gerne købe et hus og så blive gift. Det kommer til at ske. Du er meget sådan med krystaller og sådan noget. Jeg har fået det spået, det er derfor, jeg siger det. Når du har fået spået, kan du spå mig? Nej, men jeg har faktisk evner til sådan, det har jeg fået videre klaverianter. Til at jeg kan mærke rigtig hurtigt på mennesker. Du ved, hvordan de er. Hvad kan du mærke ved mig? Og kan vi lige passe lidt på det? Ja. Kan faktisk allerede mærke, du benægter det nok, fordi vi filmer. Men jeg tror, du tænker rigtig meget på dig selv. Du kommer til at blive rigtig, rigtig succesfuld, fordi du har den evne til at
at tænke på dig selv, ikke? Du er ligesom mig, tror jeg. Så vi minder lidt om hinanden, ja. Vi er sådan lidt en. Man går med, hvis man skal være kærester med dig, så kan man godt nok selv ryge. Det er ikke så godt. Skal lige sige, det er usundt til jer derude, skal ikke ryge. Ja, I skal. Hvad med at huske på et tidspunkt, at der var noget med, at du var lesbisk eller sådan noget? Biseksuel. Nå, biseksuel. Ja. Vil du hellere være sammen med et pige eller hvad? Nej, jeg er ligeglad. Jamen, har du været på mange dates med piger og sådan noget også? Ja, der har der været nogle kvinder. Ja. Jeg har faktisk haft lidt fløb med hende fra Love Island. Ida. Okay. Jeg ser ikke lige Love Island, men... reality, ja, ude her. Kunne du finde på at lave tv? Altså reality? Nej, det tror jeg virkelig ikke. Det kunne jeg ikke. Nå. Jeg kan mærke, at vi har meget til fælles. Jeg kan mærke, der bare bliver klippet sådan akavet stillhed ind flere gange. Jamen, der er også lidt akavet stillhed, vil jeg lov at sige. Det er også... Jeg har aldrig været på date i mit eget hjem. Nej, men synes du, det er akavet? Nej. Det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Jeg håber, at Boris bliver glad for at gå i gule flaske. Boris elsker alkohol. Jeg fryser. Fryser du? Mm. Hvorfor du ikke varme mig? Det er jo en date, er det ikke? Jo, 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 jo. Du skal varme, du skal nusse mig. Hvor skal jeg nusse dig? Nusse mig hen, det kan jeg godt lide. Hvor er det det her, der er bare... Ja. Er det ikke hyggeligt? Ej, det er hyggeligt. Er det ikke hyggeligt? Ja, er det ikke hyggeligt? Jo, det skal da. Jeg elsker at være tredje. Marius, du skal også lige varme... Skal lige over og varme fie. Kom. Ja. Hej. Du skal også nusse mig. Ja. Ellers skal du fyre om. Ja. Albert, du er nødt til at gøre det, fordi han nusser ikke helt. Okay. Det skal være... Hvad er det, du vil? Nusses hele vejen op. Ej, det lyder rigtig forkert. Ja, det er nok også lidt forkert. Du skal nusse mig. Nå. Nusse. Jeg elsker at gøre det akavet for dig. Nej, det skal ikke akavet. Okay. Nu nusser jeg dig. Ja, nu smager jeg lidt. Ej, det er hyggeligt, Albert. Jeg kom ud til Slusen, ikke? Der er hyggeligt. Med vandet, der er god udsigt. Ja. Du kan også bare sove her, hvis det er. Hvis du er langt hjem. Jeg tror, jeg har andre planer. Ja, det ved jeg ikke. Nej, det er okay. Det vil sikkert være hyggeligt nok, men... Det kunne være en rigtig god storytime til min kanal, sikkert. Jamen, skal vi sove her, Markus, eller hvor er vi? Ej, jeg tror, skal vi gå ind og få lidt tapas igen? Ja, lad os gøre det. Har du lust os ude? Ja. Du skal ikke sælge. Oh my god! Jeg skal have den der. Boris laver copyright strike på dig. Nå, fuck, mand. Vi må hellere lige slå musikken. Tak, Boris. Hvad er det, du skal, Boris? Skal du overmøde andre nu, eller hvad? Ja, skal Boris overmøde andre kendte? Ja, så er jeg med ham på en date 2. Boris, er du klar på en date 2 eller hvad? Ej, ikke min ord. Jeg har noget gossip til dig bagefter. Jeg skal du lige have det. Sige, hvad Albert gav dig. Lidt mayonnaise. Smager det godt, Markus? Smager meget. Dater du så meget, Albert? Jamen altså... Og der kommer mange damer efter Tim Albert-film. Jeg kan jo godt lide piger. Men mest mig, ikke? Men mest dig selvfølgelig. Yeah. Det er jo dig, jeg kan lide allerbedst i hele verden. Og din hund, den er så sød og elsker mig. Du bor bare her og ikke laver så meget? Jeg laver hele tiden noget. Jeg lige var på shoot hele dagen. Mm. Og så har jeg lige fået min egen tv-serie. Okay. Så det er ved at finde lige nu. Spændende, mand. Hvad skal vi snakke om? Det er så akkert, når man filmer. Mm. Jamen det er jo lidt... Hvor er dit værelse? Her. Må vi se det? Ja. Det er så meget. Har vi lov at se det? Det er her, eller hvad? Ja, det er her. Så hygger du der med Lucky og sådan noget der? Yeah. Er det alle dem, du har været på dates med, eller hvad? Ah, så var der sgu med meget incest kørende. Familiebilleder. Du har aldrig nogensinde lavet noget med Boris, vel? Nej, men Hamza, han skabte en gang med det sjovt. Så derfor, jeg synes bare, der var et eller andet. Ja, der var så meget drama med det der. Men det kan være, at jeg må hænge et billede. Når du vil hænge et billede op også? Ja. Okay, der er en, der prøver at slå dem ned. Jeg skal nok give den navnet bagefter. Storytime kommer snart. Hvis man er sammen med Fie, så bliver man sgu slået ned. Men vi er lige ude at gå en tur og mærke, så er der clickbait. Skal du holde i hånd, Albert? Og vi skal holde i hånd? Ja, der jo. Så er der. Ej, hvor er vi cute. Jeg bliver så ikke at tage et billede, så bare se her i morgen. Vi laver også en moving on. Ej, der er sgu da flot hernede. Prost. Vi stadig holder hånden. Nej, faktisk ikke. Vi klarer den nu. Ja, vi har prøvet det nu. Vi har prøvet det nu. Lad os sidde her. Jeg synes, du kommer med så meget vand og som prank. Skal vi? Det kunne godt være, at vi lige skulle have et Instagram-billede. Ja, skal vi ikke det? Som jeg også lige kunne poste, når vi kommer op og sådan. Kan du tage det, Marius? Ja. Jeg skal bare lige have et nedefra, fordi ellers ser jeg tyk ud. Sådan her med hånden. Vi dater Fie Laursen! Ja! Er det cute? Skal vi ikke? Det er meget bedre, det her. Har vi ikke byttet telefon? Er vi ikke blevet kærester endnu? Nå, nej.
Jamen, jeg tænker også, vi snart skal til at hjem af mig og Marius. Det har været mega hyggeligt. Det har jo været... altså, jeg vil bare sige, at jeg tror ikke, vi skal på date igen. Men det har været så hyggeligt. Det har det. Så skal vi... jeg er lige en lille krammer. En lille krammer, eller? Ja, kom her. Hyggeligt. Hyggeligt at møde dig, Fie. Ja, i lige måde. Vi kan bare lige skrive, som... Ja, det kan godt være, at jeg lige har lidt travlt. Jeg også skal noget med nogle... Har lidt travlt sådan hver dag. Godt være, jeg har lidt travlt hver dag, og jeg kan ikke kan se. Ej, da, det var sjovt, selvfølgelig, Fie. Du er da kanonsød. Eller noget. Men... vi ses en anden dag, jo. Du får også en krammer. Ja. Vi ses, drenge. Vi ses, Fie. Hej. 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 Så fik vi da prøvet det. Altså, det var da date med Fie Larsen, så den skrev under på. Jeg har ikke så meget at sige. Vi fik da fundet ud af, hvordan det er at være på date med Fie Larsen. Man får tabt masser af smøger. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, det er noget for mig, det der date life der med Fie Larsen. Men I kan sagtens date hende ud. Så tag på date med, hvis det er det, I føler for. Jeg tror ikke helt, det er noget for mig. Jeg synes, det var sådan et... ja, det er bare ikke mig. Vil du date hende, Marcus? Nej, jeg synes, det nok har prøvet at være tredje jul. Så ja, det var simpelthen alt herfra, at vi prøvede at date Fie Larsen i dag. Jeg har det stadig lidt mærkende omkring det, men det var meget fint. Smid en like, hvis I synes, det var underholdende. Grineren. Skriv, hvis vi skal tage ud og date boys, eller vi skal tage ud og date en anden YouTuber eller et eller andet. Så tag ud og date op. Prøv i hvert fald at flytte med mig lidt. Altså, der var jo et eller andet. Så får vi rundet den af. Det var det hyggelige lidt tapas og sådan lidt. Og boys, han er fundet. Han var derhjemme. Så alt er godt, så der er sgu ikke så meget noget at sige. Det fik vi prøvet. Respekt. Vi mistede en Grey Goose flaske til boys. Jeg tænkte bare, det var meget sjovt lige at tage den med. Det var sgu fint nok, men det var hyggeligt. Det var det da. Fik tapas og lidt af hver. Jeg siger tak herfra, så smid like! Godt mærke, at efter den opgang, der skal jeg godt nok hjem og slappe af. Jeg skal lige komme oven på den opgang her. Ja, det var det hyggeligt nok.